Jeg sidder jo over og arbejder over i Skjern Bank, så jeg har førstehånds udkig til projektet, så det bliver rigtig spændende at følge med i. Så jeg er jo født og opvokset her i området. Jeg har gået på handelsskolen i Skjern. Men så har jeg faktisk været væk fra Skjern i knap 8 år, mens min kone og jeg vi uddannede os. Så fik vi vores første barn, og så fik vi lige pludselig lyst til at komme tilbage til det vestjyske og tæt på bedsteforældrene og tæt på det område, som vi ved er fantastisk at vokse op i. Så er det jo dejligt at være i en by, hvor der også er gode folk, der tager initiativ som det her. At der er nogen, der har tid og overskud, og at der så er lokal opbakning til at kan tage sådan nogle initiativer her. Det inspirerer jo kun til mere. Det er i hvert fald det mærker jeg også selv, dengang vi skulle i gang med et projekt. Mange andre steder, eller nogle steder, der tager det længere tid, hvor her det er bare lige... Der er ikke mange led, man skal igennem for, at der bliver taget beslutning, og folk bakker om det, og så bum, så er vi i gang. Der er ikke så langt fra tanke til handling, og jeg tror ikke, det er for sjovt, at ordet handlekraft går igen. Om det er i bankens nøgleværdier, eller om det er ude i Skjern håndbold, eller hvor det er. Man er hurtig til at rykke på tingene, og det er jeg også glad for, at du oplever. Det som borger i byen, så kan man også godt se, at der sker noget.